juleand. Det er det allerførste, man skal gøre, det er at finde sig en smuk and, som har et dejligt stort bryst. Godt med fedt på. Så skal vi ind i anden her, lige finde. Der skal gerne ligge lidt lever og hjerter og nyre. Jeg tager en lille smule af det her fedt væk. Alle de her ting her, jeg tager væk, er ikke for at smide ud. Det er for at bruge til senere, når vi skal lave noget brun sovs. Gumpen tager af, men tager med. Helt sort peber. Husk, at ovnen skal være forvarmet. Den skal gerne stå nu på 200 grader. Godt med laurbær. God portion persille ind i. Jeg vil tage lidt timian. Jeg vil tage det yderste vingeled her. Er noget, der kan give kraft til sovsen. Så vil jeg putte clementiner ind i. Lidt hvidløg. Æbler. Godt med salt. Og så vil jeg faktisk gøre det hele igen. I selve det fadet. En smule rapsolie. Jeg tager anden. Som er også smør. Med en lille smule fedtstof. Salt på ydersiden. Peber. Det resterende her, det vil jeg putte rundt om. Lidt mere persille. Putte rundt i kanterne. Timian. Lige lagen til fedtstof rundt her. Så tager jeg det her overskydende fedt, der var, og lægger lidt rundt også. Fordi det vil smelte og give en masse smag også. Jeg har en lille kyllingfond. Og så er vi faktisk klar til at putte i ovnen. Kroser, lever og hals herover. Det hakker vi og bruger til at brune af, så vi laver sovsen. Det kommer vi til senere. Flot dejlig and her. Skal i ovnen. Times tid ved 200 grader. Så har vores and fået halvanden time. Så kunne jeg godt tænke mig lige at se, om den er færdig. Så løfter jeg den, og så kigger jeg, om der kommer noget blod. Det gør der ikke. Og stille over. Nu skal den stå minimum en halv time. Stille og roligt træk, så safterne kommer ud i der, hvor de skal være. Så jeg kan se en klar saft her. Masser af smag indenfra. Og her er der afgivet smag, både indenfra og fra lidt vingeben og kroserne og lidt svæsker. Så det her skal vi have sigtet, så kan vi komme i gang med at lave sovs. Sigtet fedtet fra, og den dejlige sauce, der var hernede, det vil jeg koge af her. Så tager vi halsene, som vi tog ud, kroser og lever. Og her det peber og en lille smule stjerneanis. Her vil vi prøve at se, om ikke vi kan brune. Det er på naturlig vis ved at brune kroser, halse og lever rigtig godt af, uden at det bliver bittert. Sammen med porre, æbler, løg, timian, svisker, lille smule mandarinsaft, lille smule mel, og så har vi vores dejlige kyllingfond. Det her kan virke meget voldsomt lige nu. Men inden vi sådan set går videre, når vi har brunet af, så fjerner vi lige lidt af fedtet, som vi hælder tilbage ind over vores and, som står her og hygger sig, hvor at safterne trækker tilbage, for vi vil ikke have nogen tør and. Og hernede har vi porre, vi har æbler, vi har svisker, vi har løg, vi har timian, til at give noget julesmag til den her. Der er stjerneanis, der er peber, og så vil vi prøve lige at tage. Og så skal vi have fjernet noget fedt. Så har vi fjernet det meste. Så tilsætter jeg de her dejlige små clementiner. Så tager jeg en spiske fuld mel. Tilsætter lidt rødvin. Lige at koge, så vi lige kan få kogt det her. Det skal ikke være nogen dyr rødvin. Det er ikke noget med. Det er egentlig for at få lidt syre derfra til alt det fedt, der er i. Så nu lader vi lige stå og reducere en lille smule. Så tager jeg og tilsætter vores fjerkræsfond. Vi giver den 20 minutter. Helt stille. Lad den stå og hygge sig. Så sigter vi den. Og så er vi klar. Nu har vi den dejlige skysås her. Så vi simpelthen lige anrette en hurtig lille juleanretning. Det er et rødt kort her. Og så hælder vi dejlig varm sauce. Lille smule af kartoflerne. Lille bitte smule karamellen rundt, så vi har lidt sødme. Og så er det jo bare at komme i gang og spise det jul. Så er det jul.